Jeg skal til! Hey! Hvad fanden tror du laver? Du skal fandme ikke tisse ud i frikvarteret! Du er bundvist! Nej! Det skal du få betalt! Pokkers! Jeg er tilbage! Hvad griner I af? Dit skål! Her, kan I den her? Mange tak. Pokkers! Igen! Her. Sådan. Og jeg giver op! Op! Alle sammen, tusind tak fordi I så den her video. Det her, det er Adam. Han har ikke været med i noget, så jeg tænkte bare, at han skulle på YouTube her til sidst. Ja. Så en af mine venner, Kalle, han var så fotografen, så tusind tak til ham. Og de frække drenge, de var kaldt Joey, Peter og Malte. Jeg hedder Adam. Ja. Ja, så stor tak til dem, og det her, det er Adam, ja. Og så var jeg læreren, ham der blev rigtig sur på de frække drenge. Og jeg var den, der fandt på både ideen med, at Peter skulle ødelægge båden. Ja. Helt ærligt. Det var ødelægge forvejen, og vi har så for den ikke. Ja. Så, vi ses næste gang. Game